tror, det bliver super spændende. Og det bliver nok noget, man kommer til at kunne huske lang tid og fortælle sine børnebørn, når man bliver voksen. Har du nogensinde tænkt på, hvordan det vil være at være dommer i 3F Superligaen? At håndtere en flok frustrerede stjernespillere eller træffe den helt rigtige beslutning på et brøkdel af et sekund foran et fyldt stadion? Det har 14-årige Mads Frostholm fra Skanderborg. Derfor har han fået en helt ekstraordinær mulighed at komme i erhvervspraktik som Superliga-dommer. 8. klasses eleven fik lov til at følge de dygtige og rutinerede Superliga- og FIFA-dommer Mads Christoffer Christoffersen og Jakob Kehle før, under og efter deres kamp i 3F Superligaen mellem Silkeborg IF og FC Midtjylland. Efter et par dage på DBU Jyllands kontor skal Mads Frostholm mødes med Mads Christoffer Christoffersen, Jakob Kehlet og en række andre Superliga-dommere på Idrætshøjskolen i Aarhus. Her står den på dommerfagligt arbejde og fysisk træning. Dagen starter med en snak om VAR, som Jakob Kehlet og Mads Christoffer Christoffersen netop har været på kursus i Holland. Herefter er der kropsmåling sammen med de øvrige dommere, inden turen går i træningscentret. Her bliver der gået til den. Og det giver god mening, vurderer Mads Frostholm, som netop er sat i gang i romaskinen af den unge, talentfulde 3F Superliga-dommer Mikkel Ræder. Man skal jo følge med bolden og spillet hele tiden. Og man skal være tæt på hele tiden, så man kan se, hvad der sker. Er det rigtigt, Mikkel? Ja, det må man sige. Vi skal være i rigtig god form. Det skal vi. Så vi træner jo hver dag. Så det er da fedt, Mads, han lige vil kigge ind til os og lige vil være med til at få lov at træne lidt med os. De dygtige dommere laver forskellige styrkeøvelser, blandt andet bænkpres og bicepstræning. Og selv om man skulle tro, at det var rigeligt at have en god kondition, så giver det god mening at have hele kroppen med. Det er jo vigtigt, at man også har lidt muskler på kroppen, når man er dommer. Ja. Fordi så, når man kommer ud, så ser det jo lidt mere, ja. Man har lidt mere personlighed og lidt mere myndighed, når man tager kendelse, når man er, ja, altså, trænet og slank og atletisk. Ja. Det virker lidt mere overbevisende, når man kommer ud og måske har lidt for mange kilo. Ja. Det er jo noget, vi bruger rigtig meget tid på i styrketræningslokalet. Ja. Har du tænkt på det, Mads, at det er jo vigtigt, hvordan man ser ud? Nej, faktisk. Nej, ikke rigtigt. Det var bare, jeg tænkte jo bare, at man skulle fokusere på at få det hele rigtigt. Og... Mads Christoffer Christoffersen er måske netop en af de dommere, som er i allerbedst form. Og Mads Frostholm, han får sved på panden, da han forsøger at holde topdommerens tempo i styrkelokalet. Både dommeraspiranten og journalisten er overrasket over, hvor meget dommerne træner. Jeg kan ofte blive overrasket. Jeg tror, der er mange andre også overrasket. Men jeg vil sige, at når de render rundt i et miljø, hvor alle de andre aktører er i god form, som de professionelle fodboldspillere jo er i dag, og kommer i bedre og bedre form, så dommerne er simpelthen også nødt til at følge med. Og det gør de også. Jeg kan høre på vores praktikant Mads, det er han egentlig lidt overrasket over det her, at I er så stærke, og I er i så god form, som I er. Tror I, der er mange andre, der vil være overrasket over det også? Det tror jeg faktisk, der er. Jeg tror ikke, der er mange, der er klar, hvor mange timer vi egentlig bruger på det her. Kære fodbolddommergerning. Nu gælder det løbetesten. Den har Mads Frostholm frygtet for på forhånd. Med rette, for der er høje krav til dommernes kondition. Erhvervspraktikanten følger dog godt med i starten, men begynder alligevel hurtigt at sakke lidt bagud. Og omkring halvvejs i testen må han trække sig, mens elitedommerne de løber ufortrødent videre. Så Mads, er du færdig for nu? Ja, det er hårdt. Jeg står ikke, at de kan det der. De snakker endda samtidig med, at de løber. Jamen, det er helt væk. Det står jeg ikke overhovedet. Nej. Havde du regnet med, at man skulle være i så god form, som de der er? Nej, det havde jeg ikke. Jeg vidste godt, at man skulle være i god form, men ikke så god form. Det er ikke indtil videre, så er du ikke blevet afskrækket i forhold til at være Superliga-dommer? Nej, slet ikke. Måske endda blevet mere motiveret. Nu er det søndag, og det betyder kampdag. Mads Frostholm har glædet sig hele ugen, og han mødes med Mads Christoffer Christoffersen, Jakob Kehlet og resten af det dybt professionelle team i god tid før kampstart. I dagens kamp er det Jakob Kehlet, som er hoveddommer, mens Mads Christoffer Christoffersen er fjerdedommer.
Første punkt på dagsordenen er at tjekke banen og målene for at se, om alt er i orden. Og herefter går turen ned i omklædningsrummet, hvor Jakob Kelet nøjsomt gennemgår strategien for dagens kamp. Dommerteamet har allerede holdt et møde torsdag aften, hvor aftenens kamp bliver vendt og drejet. Og de væsentligste punkter bliver ridset op igen med hjælp fra Mads Frostholm. Hvis du var dig, der var dommeren, hvad forventede du så af kampen? At det ville blive noget hurtigt spil. Ja. Fordi det er kunst, og bolden den sådan flytter sig hurtigere. Ja. Og det ville blive spændende, fordi det er første mod 14, så det ville blive sådan lidt... Midtjylland kunne godt blive lidt presset, hvis nu de kom bagud. Så det er jo faktisk ret beset det samme, vi lige snakkede om. Ja. Ja. Det er en god nok analyse, du har lavet der. Både Mads Christoffer Christoffersen og Jakob Kelet har fået et hav af store oplevelser i dommertøjet. Det er sidstnævntes dommertaske et synligt bevis på. Her har han nemlig fået sat emblemer på fra en del af de klubber, som han har besøgt i dommerkarrieren. Er det ikke også Ruslands landshold? Jo. Har du nogle øredutter, der ikke er brugt gæld? Nej. Eller hvad? Kunne det være fedt at komme derud og dømme Mads nogle af de steder der? Ja, det kunne være rigtig fedt. Hvor vil du helst hen? Har du din egen? Alle dem, Jakob, han har der. Det ved jeg ikke. Nu sagde han, at Liverpool var der. Det kunne være fedt. Ja. Det er også specielt sted, jeg siger. Mads Christoffer har i mellemtiden klargjort et headset, som den 14-årige dommerspiger kan have på under kampen. Så kan han høre alt dommernes kommunikation. Nu går det løs. Under kampen har Mads Frostholm fået til opgave at notere målscorer, gule kort, røde kort og udskiftninger. Den opgave er til at overskue. Til gengæld så kan det både være svært at holde trit med spillet på banen og følge med i strømmen af kommunikation i headsettet. Der er spillet 17 minutter. Hvor meget tiden tror du, de har snakket sammen? Hele tiden. De snakker virkelig meget sammen? Jamen, der bliver snakket hele tiden. Der er jo nærmest ikke noget tidspunkt, hvor de ikke siger noget. Er det fedt at opleve? Ja, det er anderledes. På en god måde. Jakob Kelet og teamet de har godt styr på begivenhederne på banen. Alligevel er der enkelte situationer, som medfører lidt piben. Den del må man bare tage med, mener Mads Frostholm, som også har bemærket, hvordan de håndterer de utilfredse spillere. Der er pres på om derinde, var Mads? Ja, det er ikke helt tilfredse. Hvad synes du, hvordan håndterer han det? Jamen, han gør det godt. Han er god til det der med at vende tiden til og bare ignorere dem, når de kommer hen og råber af ham. Da kampen slutter, så har vores unge erhvervspraktikant fået en oplevelse for livet. Og dommerdrømmen er ikke blevet slukket. Tværtimod. Og hvem ved, måske bliver det en dag Mads Frostholm, som står på Jysk Park og flipper mønten foran to Superliga-spillere. Har du fået blod på tanden i forhold til, at det kan være dig en dag, der løber rundt derude? Ja, det kunne være fedt, hvis jeg kom ud og dømte Superliga engang. Men i første omgang, der er det måske bare at få det dommerkort og så komme ud og dømme nogle brede kampe. Ja, det skal jeg tror også. Det skal nok blive hyggeligt at dømme brede. Så alt i alt en fed oplevelse? Ja, helt sikkert.